Emily, tillykke med Europamesterskabet i popmusik. Tak. Du skal have en krammer. Det er simpelthen så lækkert og fantastisk, det her. Det er fantastisk. Det er så ubeskriveligt. Jeg var ved at dø ude i Green Room. Vi var så nervøse. Det var hele holdet. Det var virkelig tæt løb. Jeg synes bare, det er helt fantastisk. Altså, og så oven i købet i Sverige, og min far var svensk. Han ville have været så stolt. Altså, og jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg er bare så glad for venner og familie, der bare har bakket mig op, altid har troet på mig, og Europa, fordi de har troet på mig i den her sang. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det var meget nervepirrende under afstemningen, i hvert fald for mig deroppe. Hvordan var det for dig? Også, jamen, vi var simpelthen ved at besvime, altså inde i Green Room. Det var jo så tæt løb. Ja, det kan slet ikke beskrives. Jeg havde virkelig ondt i maven flere gange. Hvorfor har du vundet? Jamen, som jeg har sagt før, altså, jeg synes jo, at det er en fantastisk melodi, og det omføder folk kan synge med på. Og budskabet, det er noget universalt, som alle folk kan relatere til. Ja, og altså budskabet og melodien og sådan det lidt mystiske sceneshow. Nu har du så vundet Europamesterskabet i popmusik, Melodi Grand Prix. Der har været snakket om lige siden du vandt det danske Melodi Grand Prix i januar måned, at du har været stor favorit. Hvor presset har du været? Jamen selvfølgelig har jeg været presset og stresset, men det har også været fantastisk. Det er jo en engangsoplevelse, og altså, det er jo kæmpe stort. Men det har selvfølgelig været også hårdt undervejs. Men også dejligt, folk troede på mig. Men Bookmaker har jo taget fejl før, så jeg var overhovedet ikke sikker på en sejr, men jeg troede på vores sang. Så jeg er bare så lettet og glad. Altså,